Før den her video starter, så vil jeg bare gerne sige, at du som ser lige meget, hvem du er, der sidder og ser med, om du har kendt mig før, eller ikke kender mig overhovedet, eller bare har fulgt en side af historien, eller har fulgt begge ting sådan igennem lang tid, I don't know hvad, lige meget hvad, så vil jeg bare gerne sige, at dine fortolkninger af den her video, både på godt og ondt, er ikke mit ansvar. Jeg har mit på det rene, det her, det er bare min side af historien. Jeg prøver ikke at underminere nogen følelser eller noget som helst overhovedet, men jeg er bare en person, der er træt af at blive slæbt igennem mudder. Det bare skal blive ved med at være en ting, der sådan florerer rundt, er virkelig, virkelig, virkelig negativ omkring mig. Og at min død næsten bliver ønsket. Jeg er taknemmelig for jer, som sådan har støttet mig sådan lidt igennem det her. Ja, og alt i alt, hvis I støtter hende, det må I hjertens gerne. Det er ikke det, jeg vil med den her video. Jeg vil ikke tage noget fra hende. Jeg vil ikke gøre hende til et dårligt menneske. Jeg vil ikke skabe noget drama, der ikke behøver at være der. Det her, det er bare mig, der prøver at fortælle min side af sagen, fordi at jeg føler noget helt andet, end hvad der sådan lige er sket. Og mennesker går fra hinanden indimellem. Mennesker har kontroverser, mennesker er uenige, mennesker diskuterer. Og med hende, der var det en af de større ting i mit liv. Men jeg er de større kontroverser. Men jeg har aldrig nogensinde haft intentionen om at sådan såre hende. Jeg har ærligt elsket hende rigtig, rigtig højt. Jeg ønsker hende stadigvæk intet ondt overhovedet. Jeg vil bare gerne videre med mit liv, fordi at vi lykkedes ikke som et venskab. Det har været hårdt at komme over, men jeg er kommet over det. Og jeg håber virkelig, virkelig også, at hun kan komme videre og finde tilgivelse for mig. Ikke for min skyld overhovedet, men for hendes egen skyld. Det mener jeg virkelig. Sådan med alt jeg er. Om I tror på mig. Om I har lyst til at så begynde at lave alt muligt med hvad jeg siger. Og prøve at forstå det som anderledes. Eller nitpick med nogle ord. Og sige, ja hvad der, der, der. Det må I gerne. Fred være med jer, hvis I gør det. Det er ikke mit ansvar. Og jeg tager det ikke personligt eller noget. Jeg sidder igen kun her og deler det her. Fordi at jeg håber på, at det her kan sætte en stopper for det offentlige af det. Fordi sådan, det giver ingen mening, at det sådan skal være offentligt på den her måde. Jeg kan bare ikke være stille omkring det mere, fordi at det simpelthen, jeg synes ikke, det er fair. And that's that for me. Det her, det bliver sådan lidt en video for sig selv. Og jeg er ud over det hele, jeg er nede i Budapest på ferie, og så får jeg den her besked omkring, at der er kommet en video op omkring mig. Og hver gang, at jeg får de her beskeder, så begynder mit hjerte bare at banke helt vildt, og jeg får det så fysisk dårligt. Jeg har ikke valgt at lave et svar og lave noget offentligt igennem hele den her periode, fordi at vi aftalte fra start af, mig og hende, at det ikke skulle være offentligt. Og lige meget hvad der skete, så ville vi prøve at holde det som privat. Men i stedet for, så er der blevet lavet podcastepisoder om mig, forskellige opslag om mig, hvor man direkte ved det omkring mig, og hvor jeg bare bliver svinet til mennesker, som også har kendt mig og nu ikke snakker med mig, og alle mulige andre har sikkert fået en masse forskellige historier ved. Og jeg, altså ærligt, så ved jeg ikke engang, hvad jeg skal sige, fordi jeg har gået igennem den her proces mange gange omkring, hvad det overhovedet vil hjælpe at sige noget. Jeg har ikke lyst til at så sætte branden på bålet. Jeg har ikke lyst til at snakke grimt om hende. Jeg vil bare gerne have, at det her snart slutter, fordi at det dræner mig. Og det er ikke sjovt, og jeg synes bare, at det er gået til et helt andet niveau. Det har det været i noget tid, føler jeg. Men nu er det bare ved at være dråben. Og det er også derfor, at jeg vælger at sådan sige noget. Jeg vil ved med, at jeg også kommer til at fortryde nogle af de ting, jeg har sagt. Eller at jeg ikke har formuleret det ordentligt, eller perfekt, eller noget helt tredje. Men jeg vil bare gerne endelig sige et eller andet. Der er sket de ting, der er sket igennem det her historie. Jeg kommer ikke til at gå igennem alting, fordi det vil være en effing lang video, og jeg har bare heller ikke behov for det. Jeg vil bare gerne prøve at sige lidt af, hvordan det har været fra mit perspektiv af, og så om man tror på det eller ej. For det første så har jeg været ufattelig såret omkring nogle af de ting, der er blevet sagt, fordi fra mit perspektiv, så har jeg gjort alt for at behage hende, dengang at vi boede sammen og faktisk var veninder. Da jeg begyndte at være sådan lidt skænderier hen over sommeren, hvor vi lavede meget podcast, der prøvede jeg virkelig også at sådan behage hende, og lige meget hvad jeg gjorde, så følte jeg ikke, at det var godt nok. Jeg var lidt ude af stand til at gøre noget som helst, der sådan kunne tilfredsstille, og det frustrerede mig bare ekstremt meget, og hun begyndte at distancere sig helt vildt. Alle de her tidsperioder og sådan noget, kan jeg ikke helt huske præcis mere, fordi det begyndte sådan at være længe siden. Og igen, jeg kommer heller ikke til at sådan gå igennem alt, men ja, så når vi henad mod november, hvor det virkelig bliver skidt. Og jeg har ikke lyst til at dele beskeder fra hende af, fordi jeg gider ikke engang. Altså, jeg har ikke lyst til, at der skal ske noget som helst, der vil kunne få mig endnu mere knibe, end hvad der tilsyneladende,
tilsyneladende er lige nu. Men jeg vil bare gerne dele nogle af de ting, jeg har skrevet i mine frustrationer dengang. Der var begyndt at sådan igen komme distance, og jeg tror, det var lige også efter, jeg havde fået corona, fordi at vi var virkelig bare uenige omkring en masse ting. Lige meget hvad jeg gjorde, så var det ikke godt nok. Og hun var meget sådan kold over for hele situationen. Jeg fik ikke en eneste gang en hjælpende hånd heller i det. Og når jeg så prøvede at så gøre ting selv, for eksempel at bruge vores køkken, eller lige sidde ude og spise i vores stue, så ville jeg bare sådan få skæld ud for det. Ja, igen sådan distance og sådan noget. Den 28. november, jeg deler sådan bare lige det her screenshot. Det var også sådan lidt svært at finde overhovedet, fordi jeg blokerede hende ret hurtigt, efter hun var flyttet på alle ting. Og det ved hun også godt, hvilket at det der sådan er lidt mærkeligt, når vi kommer til noget senere hen. Men jeg skriver til hende den 28. november 2020. Jeg undskylder for at have været langsom i det. Hele den her proces er bare ikke sjov, og alt omkring det har været stressende. Men nu er det gjort, jeg skulle underskrive, at hun sådan skulle flytte ud. Og det var et svært skridt for mig, fordi at jeg ikke havde lyst til at det, som skulle være over. Føler begge, vi ved, at det kun ender en vej, når du flytter, og det er højst sandsynligt på enden, eller i hvert fald en pause fra vores venskab. Og som du sagde tidligere på ugen, så nytter det ikke at være barnet, der holder fast i forældrenes skilsmisse, som om det ændrer på udkommet. Som jeg lidt føler, jeg har været, altså det barn der. Jeg er ked af alle de små og store gnidninger, der har været mellem os, og jeg vil ikke være skyld i mere stress i dit liv i hvert fald. Nu er jeg hverken sur eller ked af det mere, men gør bare mit for, at vi kan bo sammen i god stemning, og gør det bedste ud af de sidste måneder. Det svarede hun så på, og det lød okay-agtigt. Så kan jeg se sådan tidligere, jeg er sådan lidt rundt på gulvet med det her. Tidligere på måneden, der havde vi en falling out, hvor at igen hun, altså igennem rigtig meget af det her, når jeg har prøvet at snakke med hende, så har hun bare frosset mig ude, eller der har været en smækket dør, eller hun har taget hjem til hendes familie, eller noget helt andet. Altså jeg har bare aldrig nogensinde kunne snakke med hende, ikke om små eller store problemer. Der er altid i hvert fald gået noget tid, så har vi haft nogle diskussioner her og der, igen jeg kan ikke huske, hvornår de ting binder sammen, men det har bare aldrig rigtig været nemt at gøre, og det har aldrig været noget, jeg sådan har kunnet med det samme, eller på noget, som jeg prøvede i hvert fald at være sådan fredfyldt omkring. Jeg skriver til hende sådan tidligere på måneden der. Ved du ikke, vi diskuterer, men du siger det så, vi har rene linjer. Men du gør det mere frustrerende for mig. Jeg vil da hade at være nederen, men fordelen da. Jeg har gjort mit bedste for at få alting med flytningen til at være godt, og generelt bare prøvet at være den bedste roomie, jeg kunne være på alle fronter, mens vi har boet her. Og så kan du ikke engang gøre bare lidt, så jeg kan have noget tid alene med min kæreste. Fordi det vil stresse dig at hænge ud med op til en ny uge. Jeg forstår ikke det helt der. Okay, jeg var lige nødt til at komme ind for lige at forklare den her sådan situation. Jeg havde lige haft corona, og havde ikke set min kæreste, som var ny på det tidspunkt, i 2 uger. Og hun vidste, hvor meget jeg glædede mig til det, og så videre. Og hun ville vist gerne have været hjemme hos sin familie, men der var bare nogle ting, der gjorde, hun ikke rigtig måtte det. Der om aftenen, der var hun så blevet, hvis jeg igen husker rigtigt, fordi nu er det sådan lidt tid siden, men det er sådan her, jeg husker det nu, i hvert fald. Men hun er blevet pisse sur, fordi at vi lagde ude på sofaen, og så tv, og vi havde været sammen hele dagen, og jeg bare hyggede os og sådan noget. Og det var hun så blevet sådan virkelig irriteret over. Og det er så sådan nogle ting her, at jeg blev virkelig frustreret og ked af over, fordi jeg sådan følte, at jeg ikke engang kunne få lov til at så være i mit eget hjem heller med min kæreste. Og jeg havde også givet lidt udtryk for, at vi bare gerne ville have en smule tid alene, hvis det sådan kunne lade sig gøre. Så det er mere sådan det, at jeg sådan prøver at formulere her. Igen, det er sådan lidt mærkeligt, når det lidt af halvt ud af kontekst, og sådan, der bare sket meget, men ja. Og det værste, jeg har kaldt hende, for jeg kan også huske, at det der uempatisk og selvisk, at det flynede hun fuldkommen over, men det er det værste, jeg nogensinde har kaldt hende, at det var det, og det var virkelig det, jeg følte, fordi sådan i situationen, der var tingene bare så hedet op, og tingene var bare allerede ikke i særlig god stand, og det her, det var bare sådan dråben, og jeg var virkelig ked af det. Du ville have været hjemme, hvis du måtte, spørgsmålstegn. Det sår bare mine følelser helt vildt, og jeg føler generelt igennem hele coronaforløbet, at du virkelig har været uempatisk og selvisk. Det her må blive en større diskussion, hvis der er behov for det, men det er bare vildt frustrerende for mig, at jeg altid føler mig som the bad guy for dig, og at jeg bare ikke kan gøre noget godt nok. Selv med dit negative svar, altså coronasvar, vil du ikke engang lade mig tro, at jeg bare havde gjort et godt stykke arbejde, når jeg virkelig har gjort alt, jeg kunne, for at du alt, jeg kunne, men at du lige skulle pointere, at du måske havde haft det før, så, og det var måske derfor, du ikke var blevet smittet. Tak, det sidste skrev jeg ikke, men det var det, jeg mente. Hver gang jeg prøver at forklare mig selv, så føler jeg, at jeg taber. Jeg vil ikke gøre dig utilpas, ked af det eller overvældet, men jeg ved bare ikke, hvad jeg mere skal gøre, for selv når jeg prøver at passe på, så føler jeg, at jeg sår dine følelser. Eller at jeg er en trælsveninde. Jeg er begyndt at nå dertil, hvor jeg tror, at dit liv vil være bedre uden mig, siden jeg ikke kan finde ud af at gøre dig glad. Jeg ved, du er vågen,
fordi vi lagde en vis siden af hinanden på det her tidspunkt, det kan jeg huske. Fordi det var også bare virkelig ubehageligt. Jeg ved, du er vågen, og ved, du bare ikke gider svare, og lige pludselig kommer der en voldsom reaktion ud af det, fordi du altid lukker ned, når jeg gerne vil snakke omkring mine følelser, men du ikke lige kan magte det. Det gør mig så vanvittigt ked af det, at du bare altid lukker ned, i stedet for at snakke med mig om det. Jeg prøver ikke at angribe dig, og gør virkelig alt, jeg kan for at få mine følelser ud, men også at sige dem pænt. Jeg kan bare ikke løse nogle problemer med dig, hvis du aldrig vil snakke dem ud, når det bliver ubehageligt for dig. Jeg sagde til dig for lidt tid siden, at du kun ville miste mig, hvis du ikke valgte at åbne op, i stedet for at lukke munden på mig og lukke ned selv hver gang. Hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, sådan at jeg stadig kan få mine følelser ud, men at du modtager dem bedre, så please sig det til mig. Men ellers bliver jeg ved med at støde ind i en mur. Hvis du bare er groet fra mig af en eller anden årsag, så sig det. Jeg ved vitterlig ikke, hvad jeg skal gøre mere. Jeg føler i hvert fald, at du skubber mig væk af en årsag, jeg ikke aner, hvad er. Det er bare et eller andet uforløst, og jeg vil bare gerne hjælpe med at ordne det, hvis du vil lade mig. 2 dage efter spurgte jeg, vil du ikke nok være sød og svare? Det er virkelig ubehageligt at gå rundt i det her. Igen, så er det okay, hvis du ikke gider være veninder med mig. Jeg vil ikke skændes, men bare have det løst i det mindste, så vi kan leve sammen, indtil at du flytter. Og så langt svar kort, hun havde ikke tænkt sig at læse mine beskeder, og hun ville bare gerne have, at sådan, det sådan skulle lukkes ned. Jeg tror ikke lige, du screenshotte det sidste der, fordi jeg alligevel heller ikke ville sådan sige det, men hun ville ikke snakke om det. Og jeg kan ikke huske, hvad der sådan sker derimellem, men på et eller andet tidspunkt i alt det her, fordi efter det, så sker der jo det, som jeg sådan sagde, lige til at starte med og læse op. Men på et eller andet tidspunkt sker der det, at vi faktisk har en okay snak, og jeg føler faktisk, at vi får løst en masse ting. Men så går der bare ikke længe før, at det er lort igen, og sådan, at jeg ikke kunne gøre noget. Vi aftalte også, at podcasten skulle være min. Igen, fordi hun ikke ville svare rigtigt igennem noget af det her, eller ikke ville snakke med mig igennem noget af det her eller noget. Og vi havde aftalt, at podcasten skulle være min. Så vælger jeg så mod sådan det værste del af vores venskab der, og bare overtage podcasten, fordi hun havde ikke lyst til at lave nogle episoder sammen med eller noget. Og jeg havde prøvet at give hende valgmuligheden. Der var ingenting. Men så kommer det op på Instagram senere hen, at jeg bare lukker hende ude, fryser hende ude, uden at have sagt noget, eller gjort noget, eller informeret hende omkring noget. Og igen så er jeg the bad guy, som bare ikke kan gøre noget rigtigt, og som bare er en fucking idiot, og det ene tager det andet, tager det tredje. Så begynder der at sådan være mange barnlige ting imellem os. Det bliver sådan noget med, at jeg for eksempel tager min mikroovn ind, fordi jeg ikke vil lade hende bruge den mere, fordi at hun også havde taget noget ud fra hende af. Men igen, det er kun mig, der gør noget. Det er kun mig, der er barnlig, og hun er bare så glad for, at hun har så gode mennesker omkring hende. Og jada, jada, jada. Og jeg får det her tilsendt også af alle mulige mennesker. Og det, ja, det blev bare meget barnligt, og det vil jeg gerne indrømme, at det gjorde, men jeg var også bare træt efterhånden, og jeg var også meget sammen med min daværende kæreste på det tidspunkt, og han var også bare sådan forundret over, hvad fuck der sådan lige skete, og jeg havde seriøst gjort alt for ikke at ende der, fordi det ville jeg ikke. Og jeg havde også prøvet at tage kontakt med hendes mor, for at prøve at se, om hun kunne komme, og så kunne vi forløse noget. Hendes mor kommer så, men der sker ingenting. Jeg bliver bare sådan lidt bagholdsangrebet fra 2 mennesker, og jeg tyder på vejen hjem, fordi at jeg synes, at det er så ubehageligt. På vejen hjem til min kæreste, fordi på det tidspunkt, der er jeg næsten kun nede ved ham, så meget som jeg overhovedet kan være det. Jeg har pakket en kuffert, og jeg prøver bare at være hjemme ved ham, sådan at hun også bare kan være for sig selv, og have lejligheden for sig selv, og så videre. Det er derfor, jeg sådan siger hjem, fordi det er måske forvirret, når vi stadigvæk bor sammen. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad vi sådan snakker om, men det er bare ikke noget, der er særlig produktivt, og jeg bliver bare lukket ned, og det er bare slet ikke det, jeg sådan lige havde forventet ville ske, fordi jeg havde faktisk glædet mig til at sådan have den her samtale, og så kunne hun have en ved siden af hende, som hun var tryg ved, så når hun forhåbentlig kunne sige noget, men hun var bare kold af helvede til, sådan virkelig, og så på et tidspunkt, så bliver hun bare fucking sur på mig. Og jeg, seriøst, nu her, jeg snakker bare ud fra min egen erfaring i kamp omkring alt det her, og jeg har virkelig gjort alt for ikke at snakke om det, fordi sådan jo, jeg gider bare ikke have, at det sådan skal være en ting. Men jeg føler heller ikke, at jeg kan andet end bare at prøve at forklare mit point of view af det. Fordi jeg bliver slæbt igennem mudderet. Og jeg bliver snakket så vanvittigt grimt om af en grund, jeg ikke aner hvorfor. Også fordi jeg har prøvet at tage ansvar, og jeg har prøvet at sådan bede hende om alt for at kunne være et bedre menneske for hende. Og for at hun ikke var såret og sådan, men hun har aldrig nogensinde givet mig bare et lille kødben. Hun har aldrig givet mig respekt. Hun har aldrig, altså, ville gøre noget som helst i det her. Jeg blev bare frosset ude langsommere og langsommere og langsommere. Og på en grovere og grovere måde. Og det er sådan, hvad min version af alt det her er. Det seneste år, efter at hun så var flyttet, der kommer der podcast-episoder ud af mig. Og igen, jeg får alle de her ting tilsendt, både af nogle veninder, men også bare sådan følgere. Og der kommer opslag igen og igen og igen. Og sådan,
Jeg har vitterligt. Jeg tror, at der er en gang, hvor jeg bevidst har postet noget, der var sådan lidt rettet mod hende, fordi at jeg bare var så effing træt af det. Og der var gået sådan et halvt år eller sådan noget, og det var sådan en meme, hvor jeg bare sådan prøver at kigge dig selv i spejlet-agtigt. Men lige meget, altså fordi det var seriøst legit, jeg lover jer, det eneste post, der var rettet mod hende. Ellers har jeg virkelig prøvet at bare blive væk fra alt det der, fordi jeg var så træt af, at det overhovedet sådan skulle være en ting, også fordi vi havde aftalt, at det ikke skulle være offentligt fra start af. Da vi faktisk sådan alligevel kunne snakke lidt sammen i det her. Men godt vidste, at hun skulle flytte, og ja, vores venskab var ikke begyndt at komme i ruiner der. Men hun skulle flytte, fordi at hun ikke var tilpas i det. Så ja. Og så for noget tid siden, det er jeg sådan lidt hentet til før, der kommer der nogle stories op på hendes story, som jeg ikke har set, men jeg begyndte at få beskeder omkring, hvor at hun tagger mig og siger, at jeg sådan skal tage videoer ned med hende, og hun endelig har fået the courage til at sådan bede mig om at gøre det. Jeg modtog ikke en eneste mail fra hende før 2 dage efter, at de stories var blevet lavet. Men min spørgerunde handlede næsten kun om det, og jeg forstod ingenting. Og så spurgte jeg så, fordi jeg gad ikke at sådan svare på dem offentligt, så jeg skrev bare DM's til folk og var sådan, hvad sker der? Hvad snakker I om her? Hun har så gjort det offentligt og lavet en større ting ud af det. Jeg ved igen ikke, hvad der rigtig er blevet sagt, udover at hun bare havde tagget mig og bedt mig om at tage nogle videoer ned, og det havde hun tænkt over og ville spørge mig om længe, fordi hun bare ikke gad at have dem op med og sådan noget. Men igen, jeg havde intet modtaget. Hun vælger bare at gøre det offentligt og tagge mig, selvom hun ved, at hun er blokeret. Hun ved, fordi der har hun været fra sådan start af. Næsten start, i hvert fald efter hun har flyttet ud og sådan noget. Jeg vidste, at jeg ikke skulle have noget med hende at gøre med, så jeg sådan kunne godt gøre det. Jeg har ikke skrevet til hende, siden hun flyttede ud. Jeg har virkelig bare prøvet at sådan komme videre fra det. Og mine følelser i alt det her, hvad de nu end er værd her online på internettet, har været ufattelig såret. Og jeg har mistet en person, som jeg havde vanvittigt meget respekt for. Og elskede med alt, jeg var, og ville gå til fucking jordens ende for. Og det siger jeg ikke for noget som helst overhovedet, fordi ærligt, der er så mange, der tror på hende. Og det, hun siger, at jeg næsten ikke engang har lyst til at sådan, fortælle min side af historien. Så jeg gør ikke det her for at sådan, få sympati, eller at man skal tænke et eller andet om. Altså sådan, mit hoved er bare rundt på gulvet. Det kan også, det kan seriøst ondt at sådan sidde og snakke omkring det her, fordi jeg vil bare ikke. Men jeg føler heller ikke, at jeg har særlig meget et valg mere, fordi jeg er så træt, og jeg er så udkørt, og jeg gider det bare ikke mere. Jeg gider det ikke mere. Efterfølgende også igennem alt det her, der har jeg snakket med nogle få veninder om det, som egentlig godt vidste, og som også var nogen, jeg snakkede med igennem det. Og jeg er bare ikke personen, der sidder og så sviner folk til. Så sådan, jeg prøver, når det er, at jeg sådan fortæller om det, så bare prøver at fortælle mine følelser, hvordan jeg sådan har haft det. Men jeg sidder ikke og sådan sviner hende direkte til eller noget. Og jeg ved også, at der er en, som er begyndt at sådan join det her sjov. Det her pisse fucking sjov. Som jeg heller ikke forstår en hat af, ærligt. Men det gider jeg ikke engang begynde at gå ind i. Men sådan, det seneste år har bare været så frustrerende på så mange måder. Jeg ved ikke, hvad den her video kommer til at gøre, hvis jeg overhovedet uploader den. Men jeg er bare træt. Og jeg håber på inderligt, at hun kan få fred og få bearbejdet det, som hun har brug for at bearbejde i alt det her. Og jeg er inderligt, inderligt ked af, at jeg har såret hende så dybt, fordi jeg har reflekteret og næsten, altså jeg er blevet sindssyg i hovedet over og sådan tænke igennem igen og igen og igen og igen og igen og igen og igen. Hvad delen jeg har gjort for at gøre hende så vred på mig? Fordi jeg kan virkelig ikke forstå det. Virkelig ikke. Men jeg er stadigvæk alligevel dybt. Jeg ved ikke engang, hvor jeg vil hen med den sætning. Hvad jeg vil sige, efterhænger ikke sammen med det. Men sådan, altså jeg mener det fra bunden af mit hjerte af, at jeg håber på, at hun kan komme videre og få bearbejdet ting. At vi kan lade det her ligge som en del af vores fortid. Jeg prøver ikke at fortælle hende, hvordan hun skal have det. Jeg prøver ikke at fortælle hende, at hendes følelser er forkert. Lige nu med den her video, der vil jeg bare gerne sige, hvor jeg kommer fra. Og bare dele lidt af, hvilket følelsesmæssigt lort, at jeg har været igennem det seneste år. Og den uforståelse, jeg har fra, hvorfor at en person kan hade mig så meget. Og have lyst til at sige de her ting. Fordi det er bare langt fra, hvem jeg er som menneske. Virkelig, virkelig, virkelig langt fra. Jeg er ikke perfekt. Hvilket jeg også prøver sådan at bare sådan. Jeg har altid snakket om på min kanal. Altid. Lige meget hvad det er. Om det har været et breakup. Eller om det har været noget andet fucked up, jeg har gjort i mit liv. Jeg er langt fra perfekt, men jeg prøver mit bedste med alt, hvad jeg har lært med kommunikation og alting. Jeg prøver virkelig at være et godt menneske for de mennesker, som er i mit liv. Jeg kan ikke undgå at såre mennesker, hvilket jeg også godt ved. Og især i den her situation, der har jeg såret en virkelig dybt. Mere end jeg nogensinde
nogensinde har haft intentionen om. Jeg er så ked af, at nogen kan se mig på den her måde. Og have lyst til at sådan sige de her ting om mig. Og også bare har haft en reaktion fra at være sammen med mig. Det er noget, som igen og også har været en del af den her bearbejdningsproces igennem det seneste faktisk halvandet år fra, at det sådan startede. Fordi at jeg ikke har kunne få nogen forløsning i det med hende, så jeg har sådan skulle prøve at bearbejde det selv på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad jeg sådan ellers sådan skal sige. Jeg er bare oprigtigt ked af, at noget af det her har skulle ende her. Og jeg er ked af, at jeg sådan skulle sidde og sige nogle af de her ting her. Fordi selv bare det der med at prøve at fortælle min version af det, hvor hun er indblandet, altså sådan, det gør mig bare, jeg får bare ondt i maven. Og hvis du stadigvæk har lyst til at tro på, hvad der bliver sagt om hende, så har du også fuld ret til det som seer. Jeg laver ikke den her video for at prøve at ombestemme nogen, eller få hende i dårligere lys, eller noget som helst. Vitterligt. Jeg ved ikke, hvordan jeg sådan mere skal sige det. Og hvis nogen fortolker det på den måde, jeg kan ikke kontrollere det. Jeg prøver seriøst bare at sidde og kigge igennem og reflektere over alt, hvad der overhovedet kan blive sagt, når jeg sådan poster det her. Det er også derfor, jeg ikke har sagt noget før. Fordi det, jeg har været på internettet før med nogle katastrofer før. Og jeg har også lært, at jeg ofte kommer til at være bøllen i folks øjne. Og ærligt, så har jeg bare accepteret, at det er sådan, at verden er indimellem, og det er sådan, landet ligger. Jeg har mit på det rene. Jeg er stolt af, på godt og ondt, hvordan jeg prøvede at håndtere det i de følelser og med det værktøj, jeg havde dengang. Det er ikke alting, der har været optimalt overhovedet, men igen, jeg er bare et menneske. Og jeg håber virkelig bare, at det kan være slut snart, og vi bare kan lade den ligge. For jeg kan bare ikke mere, og jeg har heller ikke, jeg kommer ikke til at poste andet omkring det, ud over det her. Fordi nu har jeg delt den side af historien, og de øjeblikke, som jeg følte var nødvendige for det her. Resten er noget, bare der mellem mig og hende. Ja. Jeg ved ikke engang, jeg kan ikke engang afslutte den her video. Det